1660 kroner for sådan en stor en. Det er jo dyrt. Fordi den ene gang om året, så har en pige, der sidder, som er fiskerpige selv fra Sebersund i Limfjorden. Det skal være den her, og det skal være herfra. Jamen, så skærper der bare sådan en. Der, hvor jeg skal have nyårsaften, der har vi en tradition for en forret, der består af torsk, torskerogn og rejer. Så er der for 399,5. God mad koster, og det betaler jeg. Så er der så mange til andre ting, jeg ikke køber.